Rapport over syreneutraliserende stoffer af Victor, Markus og Gustav. I opgave 1 skal vi opskrive formlerne for de to syreneutraliserende stoffer, der indgår i tykketabletten, altså calciumkarbonat og magnesiumhydroxid. Calciumkarbonat det består af Ca2 plus, som er en vandig opløsning, plus O2 minus, som også er en vandig opløsning, plus CO2, som er en gas, hvilket samlet reagerer som calciumkarbonat. Herefter udregner jeg molarmassen, da jeg ved, at vi skal bruge den senere i opgaven. Molarmassen for calciumkarbonat er altså 101 gram over mol. Den samme procedure vil jeg foretage mig på det andet syreneutraliserende stof, altså magnesiumhydroxid. Magnesiumhydroxid det består af Mg2+, som er en vandig opløsning, plus 2OH-, som også er en vandig opløsning, som så samlet reagerer til magnesiumhydroxid. Vi har igen udregnet molarmassen, hvilket vi får til 58,5 gram over mol. Opgave 2. For at kunne udregne stofmængden af de to syreneutraliserende forbindelser, tabletten indeholder, så skal vi tage udgangspunkt i formlen masse lige med molarmassen ganget med stofmængden. Den formel her, den omskriver vi så vi får stofmængden isoleret. Herefter får vi så formlen for at kunne udregne stofmængden. Og vi skal huske på, at da mængden af stof er i milligram, ender vi ud med enheden millimol. Vi kan derfor sige, at stofmængden af calciumkarbonat det er 4,49 millimol, og stofmængden af magnesiumhydroxid er 1,78 millimol. Opgave 3. I opgave 3 oplyses der, at mavesyre eller saltsyre HCl reagerer med de syreneutraliserende forbindelser i tabletten, som vi også har nævnt tidligere. Vi har opstillet og afstemt reaktionsskemaet for calciumkarbonat, som reagerer med HCl. Calcium og klorid har vi fundet ud af er tilskuerioner, så dem kan vi bare fjerne. Det samme har vi gjort med magnesiumhydroxid, hvor klorid og magnesium også indgår som tilskuerioner. Altså er ionerne CO3, 2- og OH- dem, der kan neutralisere saltsyren, fordi det er dem, der reagerer med den korresponderende syre, som man kan se i reaktionsskemaet. Derfor kan vi så sige, at pH stiger i maven, da de syreneutraliserende tabletter altså reagerer med syren, og dermed bliver opløsningen mere basisk. I opgave 4 skal vi vise, at en tablet kan neutralisere 12,5 millimol HCl, altså mavesyre. Og vi finder først stofmængden for de to stoffer, calciumkarbonat og magnesiumhydroxid. Vi ved, at massen på calciumkarbonat er 449 milligram, og så finder vi molarmassen ved at plusse alle stofferne og alle atomerne, som så giver 101 gram per mol. Det ved at så dividere massen med molarmassen, finder vi så millimol, som vi har gjort hernede, altså 449 milligram over 100,1 gram per mol, som giver 4,49 millimol. Det samme gør vi nede ved magnesiumhydroxiden, hvor det fremgik, at massen var 104 milligram, og molarmassen hernede under er 58,5 gram per mol, hvilket altså giver en stofmængde på 1,78 millimol. Så skal vi så vise, at den kan neutraliseres med 12,5 millimol saltsyre. Det ser vi så hernede, hvor forholdet mellem saltsyre og magnesiumhydroxid og calciumkarbonat er 2:1, altså ved at afstemme de to skemaer,
Vi ser først her med saltsyre og magnesiumhydroxid, som bliver til magnesiumklorid og H2, altså vand, og saltsyre og calciumkarbonat bliver til calciumklorid og H2O og CO2. Derefter plusser vi de to stofmængder sammen og ganger med 2, da forholdet var 2 til 1. Det vi så har gjort hernede, hvor det så viser, at det giver 12,5 millimol, altså at en tablet kan neutralisere stofmængden på 12,5 millimol fra saltsyren. I forsøget har vi opløst en tykketablet i 200 ml 1,0 mol HCl, altså saltsyre. Og der falder koncentrationen af saltsyre, altså ved at titrere med 0,1 mol natriumhydroxid. Og i nedenstående skema kan man se, hvilke resultater vi så har fået ud af det. I næste opgave skal vi opskrive reaktionsskemaet for reaktionen mellem saltsyre og natriumhydroxid, som altså reagerer og bliver til natriumklorid og H2O, som man kan se nedenstående. I opgave 2 skal vi beregne stofmængden af tilsat natriumhydroxid og beregne koncentrationen af HCl i tykketablettopløsningen. For at finde stofmængden skal vi først bruge formlen koncentrationen er lige med stofmængden over volumen, og derefter skal vi beregne stofmængden n. For at gøre det, der omskriver vi formlen til stofmængden er lige med koncentration gange volumen. Vi ved på forhånd, at reaktionsforholdet er 1 til 1. Det vil sige, at koncentrationen C af natriumhydroxid er 0,1 mol, altså mol per liter. For at udregne volumen af natriumhydroxid, tager gennemsnittet af vores forsøgsresultater, som giver 0,19 milliliter. Altså det vil sige, det er gennemsnitsvolumen af natriumhydroxid, der giver 0,19 milliliter. Efter det kan jeg nu udregne stofmængden af natriumhydroxiden ved at sige 0,1 mol gange 0,19 milliliter, og det giver så 0,019 millimol. Nu finder jeg så koncentrationen af HCl. Som tidligere nævnt, så er reaktionsforholdet 1 til 1. Derfor er stofmængden det samme for HCl, som den er for natriumhydroxid, altså 0,19 millimol. Vi ved, at volumen af HCl er 1 ml, fordi det var det, vi tilsatte med pipetten. Derfor kan vi bruge formlen koncentrationen er lige med stofmængden over volumen. Det vil sige 0,019 millimol over 1 ml, og det giver så 0,019 mol. I opgave 3 skal vi beregne stofmængden af HCl i 200 ml 0,1 mol HCl. I den her opgave bruger vi igen formel koncentrationen er lige med stofmængden over volumen, som vi omskriver til stofmængden er lige med koncentration gange volumen. Da vi kender oplysningerne fra de tidligere opgaver, kan vi indsætte den i den sidstnævnte formel, og så herefter udregne. Det vil sige, at den kommer til at hedde 0,1 mol gange 200 ml, som så er lige med 20 millimol, altså stofmængden af HCl i 200 ml. 0,1 mols opløsning HCl. Er det forkert så? I opgave 4 skal vi beregne stofmængden af saltsyre i tykketablettopløsning og beregne stofmængden som er neutraliseret, og derefter sammenligne med varedeklarationen. Vi ved, at reaktionsforholdet er 1 til 1 mellem saltsyre og natriumhydroxid, som vi titrerer med. Derfor ved vi, at stofmængden af saltsyre er 0,1 mol per liter, og stofmængden i natriumhydroxid er 0,019 mol per milliliter, eller per liter, som vi beregnede i ovenstående opgave. Ved så at gange med de 200 ml HCl, finder vi ud af, at det giver 16,2 millimol, som er neutraliseret. Dette stemmer ikke helt overens med varedeklarationen på 12,4 mol per milliliter, hvilket indikerer, at vi har lavet en fejl i titreringen.
Dette var alt for denne videoaflevering, men vi ses forhåbentlig næste gang til en gang forrygende kemi.